Så blev det søndag, og det er virkelig sket noget i naturen. Virkelig smukt. Og vi har fået venner her. Nogle flotte heste, som er kommet tæt på. Legehest. Man skal bruge en hel masse udstyr som biavler, så det er noget slæberi. Det bliver spændende at se, om dronningerne er blevet parret her. Og Birgit er gået ned i stedet. Ser det okay ud, Birgit? Ja, det er det faktisk. Ja. Okay. Ej, det ser godt ud. Ja. Jeg har også fået en ny elev. Bielev. En lille hest. Dag i bierne, Birgit. Det var så godt. Det var godt. Hvordan det gik. Vi havde 3 parrede dronninger. Ja. De var helt perfekte. Ja. Og de er herovre. Og jeg har stadigvæk det lille tisseglas her. Ja. Men de 3 her, der har vi fået parrede dronninger. Så det er super godt. Og det er meget hyggeligt, hestene er kommet herud og hilse på os. Og det høje græs. Ja. Nå ja. Vi skal lige se noget smukt. Naturens mirakel. Og se alle de smukke farver. Jeg ved ikke, om man kan se det på kameraet. De er, hvad er de, lilla, orange. Det er min yndlingsfarve. Ja. Hvilken en? Orange? Begge to. Det er også faktisk også orange. Skal vi smage på det? Ja. Hvad smager det af? Orange. Må jeg også smage? Det er meget potent. Meget potent. Ja. Det er det her. Det smager lidt lilla. Og det er mørk mælkebøtter eller hvad? Den orange? Ja, måske. Den er også god, den lille. Ja. Det skal du tage hjem og spise. Ja. Tag med sådan, så du kan komme af med det snue der. Ja, det dumme. Ej, der er en dobbelt whopper her. Wobble. Den tager jeg lige. Se denne her. Det er faktisk friskere end sådan. End ellers. Ja. Det er jo også fuldstændig friske her. Ja. Og se, flot farve. Nå, nu kommer jeg ikke til at høre os smaske mere. Det var en god oplevelse at spise blomsterstøv.